Du kan stå og kigge på et træ det ene år, og så kan du det andet år komme hjem og se, at det egentlig er blevet til et møbel, eller blevet til et tag, eller et eller andet. Det synes jeg, det er fantastisk. Jeg hedder Nikolaj Hansen, og jeg er i lære som bygningssnedker. Jeg synes altid, det har været sjovt at arbejde med træ. Min far og storebror, de er det alle sammen, så jeg har næsten fået det ind med en guldske. Her der er jeg med at reparere en dør, hvor der var gået lidt rød inde i hjørnet. Og så skærer vi det gamle væk og putter noget nyt i. Som bygningssnedker arbejder man med at montere og reparere vinduer, døre og andet bygningsinventar i træ. Og sætte døre og vinduer i, og sætte lister op indvendigt, sådan finishen indvendigt, og lidt køkkenarbejde har vi også lavet. Vi arbejder med såvel bygningsinventar som komplettering til bygninger, trapper og døre, vinduer, køkkener og andre former for bygningsinventar. Bygningssnedkere arbejder tit i tømrerfirmaer, side om side med tømrerne. Sådan, det er lidt fint og sådan noget, det er vi nok lidt skarpere til, hvor de så skarpere til sådan, det er lidt grovere med tag og sådan noget. Det var lidt af et tilfælde, at Allan Biller Lauritsen valgte at blive bygningssnedker. En af min fars kammerater, han er bygningssnedker. Og så har han gået og haft hjulpet min far lidt med noget arbejde, og der har jeg haft gået og hjulpet lidt til også, og kigge lidt på og sådan noget der. Og så tænkte jeg, det var egentlig meget spændende. I dag kan han kalde sig Danmarks bedste, og snart deltager han i verdensmesterskaberne for unge bygningssnedkere. Det gør du vel ved at brænde for det, tror jeg. Og så, det ved jeg ikke, så skal du måske nok også have lidt i dig. Altså, have det lidt i dig. Og så, ja, men du når langt ved at brænde for noget i hvert fald, det er helt sikkert. Så skal det bare have en gang lim. Som snedker, der har du mulighed for at uddanne dig i mange retninger. Designeruddannelsen, teknisk designer og den videregående designeruddannelse. Man har bygningskonstruktøruddannelsen, arkitektuddannelsen og ingeniøruddannelsen. Jeg vil måske gerne være bygningskonstruktør, men jeg vil gerne tage nogle år med det her, fordi jeg synes, det er dejligt at arbejde med det. Du skal være lidt patentlig og være lidt perfektionist, og ja, så skal du brænde for det, tror jeg. Det er nok det.